Jeg vil præsentere for jer nogle af de resultater, der gør, at Aalborg er en foregangskommune, når det handler om at sikre, at klima- og miljøansvarlig adfærd kan gå hånd i hånd med velfærd, vækst og udvikling. Aalborg Kommune er kendt som en gammel industrikommune. Det er vi selvfølgelig rigtig stolte af. Heldigvis er der stadigvæk industri, og i dag er vi nu også blevet en videns- og industrikommune, hvor begge dele er i samspil. Det gælder for eksempel vores indsats med cirkulær økonomi, hvor en virksomhedsaffald bliver en anden virksomhedsressource. I forhold til de mange byggeprojekter rundt omkring i kommunen, har vi også vedtaget en bæredygtighedsmanual. Det gør, at vi for eksempel her med en boldbane også vil samle regnvand op. Inden for vores forsyningsselskaber tænker vi også bæredygtigt. Her er et eksempel ude for Renseanlæg Øst, hvor kloak opsamler spildevandet og omdanner det til biogas. Et tema, som har fyldt rigtig meget i den nuværende byrådsperiode, har været rent drikkevand og grundvandsbeskyttelse, hvor vi socialdemokrater har taget kampen op mod landbrugsvenstre, der mener, at det er vigtigt at prioritere landmændene end fællesskabet. Os helt almindelige borgere, som nyder rigtig godt af vores vand i vandhænderne. Det er noget, vi aldrig må tage for givet, at vi kan åbne vandhænderne, når der kommer rent drikkevand ud. Vi har også sagt nej til skifergas, hvor vi mener, at det er vigtigt at prioritere det rene drikkevand. Vi socialdemokrater holder utrolig meget af vores natur og miljø. Derfor laver vi også hele tiden indsatsplaner, for eksempel inden for grundvandsbeskyttelse. Der virkelig er i den grønne førertrøje, det er i forhold til den grønne transport, både vores bybusser, som kører på biogas, men også alle vores fantastiske forhold for cyklister med gode cykelstier. Jeg er selv så heldig at få lov til at nyde godt af de her cykelstier hver eneste dag. Inden for bæredygtig transport har kommunen også investeret i både brintbiler og elbiler, så når kommunens medarbejdere skal ud og køre, er det på et grønt transportmiddel. Hej August. Du har en grøn trøje på. Hvem er du? Lige nøjagtigt i august. Vi har brug for, at der kommer flere grønne agenter i Aalborg Kommune, så vi sikrer en grøn omstilling nedefra, så det er borgerne, der er med til at sætte dagsordenen for, hvordan vores kommune skal udvikle sig i fremtiden inden for bæredygtighed og grøn omstilling. Vi kan se i forbindelse med vores bæredygtighedsfestival, at rigtig mange aalborgensere og borgere i hele kommunen gerne vil være med til at sætte den grønne omstilling højt på dagsordenen.